Hej derude. Jeg vil vise jer min undervisningshjemmeside, som jeg har lavet, og som jeg er blevet inspireret af Henrik Bækgaard i mine kristendomstimer og mine religionstimer. Han er stoppet og har anbefalet os at udbygge vores egen hjemmeside, eller starte forfra, og så bruge noget inspiration for det, vi har lært af ham. Så nu vil jeg vise jer, hvad jeg har lavet. Jeg har kaldt min hjemmeside eller min undervisningsside for undervisningssite herinde, så den trykker jeg ind på, og så kommer jeg frem til det her, altså den er stadigvæk under opbygning, så den er selvfølgelig ikke helt færdig, men ideen er, at jeg egentlig vil have de fag herinde, som jeg har haft omme på seminariet, og så udbygge dem. Jeg har gjort mest ved kristendomskundskaben og religionen, og har allerede lavet nogle undersider hertil os. Men lad os prøve at kigge på det. Jeg har startet med, at når de kommer ind på forsiden, eller forsiden til kristendomskundskab og religion, så skal der være sådan noget overordnet info, altså nogle ting, jeg tænker, at de vil eleverne, altså at de vil bruge i undervisningen, nogle søgeplatformer, de kan bruge og gøre nytte af. Ja, de her undersider har jeg ikke helt fået gjort så meget ved endnu. Der er en hermetik, som jeg har prøvet at bygge lidt op også. Den ser sådan her ud. Ja. Og så var min tanke egentlig, at kristendomskundskab eller religion skulle være i 3 forskellige niveauer, til udskolingen, mellemtrinnet og indskoling. Og det kan man så se helt hernede i bunden, at der kan man så sige udskolingen, så kommer der nogle undervisningsforløb til dem, der er lidt ældre. Og hvis vi snakker udskolingen, den har jeg så ikke fået lavet nu, men så er det selvfølgelig nogle andre ting. Ja, hvad kan jeg sige om undervisningssitet her? Jeg synes, det er ret fedt med en platform, hvor at man kan have alt materiale liggende, og jeg synes, det er fedt med et digitalt materiale, hvor eleverne selv kan være med til at forme deres undervisningsmateriale, eller hvad skal man sige. Jeg har på fornemmelsen, at når det er noget, vi er sammen om, så gør eleverne så også lidt mere umage. Netop fordi det skal se pænt ud, og læreren også kan se, hvad der bliver lavet. Udfordringerne kan selvfølgelig godt være, at hvis det er et lukket site, og det er noget, læreren har skabt, og det kun er dem på klassen, der skal have adgang til, det er at få alle e-mails koblet på den her, sådan så at det kun er klassen, der kan se det. Der kan være sådan nogle ting der. Men når når alle e-mails først er skrevet ned, og alle har adgang til det, så synes jeg faktisk, det kører. Det er utroligt visuelt for eleverne. For mig har det været meget nemmere at bruge G-Site, end det for eksempel har at være, eller at have brugt WordPress, men jeg er også vokset op med K-sites, altså det er det første, jeg nogensinde er blevet introduceret til i forhold til sådan noget undervisningssite på nettet, og har fået det ret meget under huden ved Henrik, så jeg er blevet ret inspireret, det er blevet helt vild med det, og tænkt, ja, det skal jeg også lave. Ja, altså det er en oplagt mulighed for, at eleverne kan tage medansvar og ejerskab i en undervisningsportfolie, som det her det er. De kan bruge det til at gemme alt, hvad de laver, og altså det er en platform, som indeholder alt, noter og produktioner, så på den måde en slags portfolie, og altså jeg synes det er ret smart. Så det var lige hvad jeg har lavet indtil videre. Den er som sagt under opbygning, men det skal nok
Det skal nok blive til noget godt. Ha' det godt.